Vi sidder på Faxe Ladeplads station, og her sidder en gammel dame og venter. Og nu kommer de unge og respekterer ikke de ældre. Ba-ba-ba-ba-ba, jeg vil bare genere dig. Oh my god, sweetie, hvad der dog sket med dig, skattepige? Skal jeg gøre det med at samle dine flasker op? Jamen, jeg skal nok gøre dog med tingene, ikke, sige skat? Så lad mig dog være! Så slap dog af, bitch, og jeg er fuldstændig ligeglad med, at du ikke nåede de to. Hej, hej, bitch. Endelig kom før.